Anna-Mie Allerslev, og jeg er beskæftigelses- og integrationsborgmester i Københavns Kommune. Mens du var i gang med at fremlægge, så havde jeg nogle spørgsmål. Og det er, hvad kan du gøre for at skabe flere job på Nørrebro? Jamen det, jeg kan gøre for at skabe flere jobs på Nørrebro, det er at støtte sådan nogle her arrangementer, hvor det er, at virksomhederne tager et ansvar og siger, at vi vil gerne tage et ansvar for vores lokalområde. Vi vil gerne sørge for, at der er jobs til alle. Så kan jeg støtte op om det. Derudover så kan jeg gøre det, at jeg kan fremme noget, som vi kalder socialøkonomiske virksomheder. Der arbejder vi på lige nu. Det er, hvis der er nogle ledige, som har svært ved at få et helt almindeligt job, så kan de komme ud i noget, der hedder en socialøkonomisk virksomhed. Og det undersøger vi lige nu, hvordan vi kan fremme det. Er der andre ressourcer, jeg tænker at bruge? Ressourcer i forhold til hvad? I forhold til unges job. Vi har noget, der hedder fritidsjob, og det går ud på, at vi sørger for at få fritidsjob til de unge. Fordi det vi kan se, det er, at hvis du har haft et fritidsjob, så er det nemmere at få et job senere hen. Men jeg kom lige i tanke om en ting til i forhold til, at du spurgte med, hvad jeg kan gøre for at få job på Nørrebro lige præcis. Altså jeg tror, det handler om at sørge for, at dem, der er på Nørrebro, de også tænker ud af boksen og sørger for at blive ved med at tænke videre i forhold til deres lille virksomhed. Og noget af det, vi gør, det er, at vi vil gerne hjælpe dem med at sørge for, at de kan få efteruddannelse. For når de får efteruddannelse, så kan det være, at de også kan blive endnu bedre til at drive virksomheden, så den kan blive større, eller så den kan overleve. Og der har vi noget, der hedder jobrotation, hvor vi sikrer, at de kan komme på efteruddannelse, og så kan de få en vikar. Og noget af det, som jeg også gør, men som ikke er specifikt på Nørrebro, men som jo også handler om Nørrebro, det er, at jeg ser på, hvad det er, vi skal leve i fremtiden. Og der tror jeg på, at vi skal leve af at være kreative, og at vi skal leve af at kunne designe ydelserne, hvad enten det er offentlige ydelser eller private ydelser, specifikt så de passer til borgeren eller brugeren. Og det er noget, det jeg arbejder lige nu på, at se på, hvordan vi kan blive endnu bedre til det. Okay. Men I sagde, du har så tænkt dig at hjælpe folk med at få et arbejde, unge. Men hvordan har du tænkt dig at sådan få folk til at gøre det? Hvordan har du tænkt dig for at reklamere for det? Fordi nede ved Blågårds Plads, så har vi noget, der hedder Vi skaber job. Og de hjælper dig så med at få job. Men så der spørger mine venner, sådan, og så siger de til mig, hvor arbejder du? Som det er et sted, hvor de laver job til dig. Så siger de til mig, at de aldrig har hørt om det. Så tænkte jeg, kunne det være muligt for, at man kunne sådan reklamere for det med skilte? Ligesom hvor der står, her kan du få et job, henvend dig til dit område. Eller du har set ved busstopsteder, der plejer at være de der kæmpe plakater. Så kunne man sætte det der, eller hvis du kom i tv'et, fordi mange unge ser tv, eller i radio. Så vil det være lettere, fordi der er ikke så mange folk, der kender selv folk. Mine venner dernede, de vidste ikke, der var et sted, hvor der kunne hjælpe med at få et job. De plejede bare at skrive ansøgning. Jeg var nødt til at sige til dem, du kan bare gå derned. Jamen det er klart, at det er en udfordring, hvis de ikke ved, hvordan de skal få et job. Men der har vi jo ungdommens uddannelsesvejledning, som skal blive måske endnu bedre til at fortælle de unge om, hvor de kan få et job. Men så har vi også mange initiativer, hvor det er, vi er opsøgende, og hvor vi sørger for at gå ud og snakke med de unge. Og en af de ting, som vi har fået over 5 millioner til nu, det er den fremskudte beskæftigelsesindsats. Det er der, hvor vi kommer ud fra jobcentrene og kommer ud i lokalområdet og snakker med dem, der hvor de er, der hvor de bor. Så det tror jeg hjælper. Men så skal de unge jo også gå ned, hvis de er helt arbejdsløse, gå ned i vores jobcentre og få hjælp der. Okay, det synes jeg var et godt dokument. Det kan jeg godt lide. Så kan jeg bare videre med næste spørgsmål. Hvorfor er det vigtigt med virksomhedsnetværker? Hvorfor er det vigtigt med virksomhedsnetværker? Jamen, det vi kan se i dag, det er, at alle former for netværk er vigtige, hvis du vil have et job, og hvis du vil komme videre fra det job også, hvis du vil have et endnu bedre job. Så derfor så tror jeg, at det er vigtigt, at vi har nogle forskellige netværk på tværs i byen, både blandt unge, blandt folk, der har et job, men også blandt virksomheder, så vi kan snakke omkring, hvordan vi bliver bedre. Og der er det vigtigt at være i netværk, og det er det vigtigt at sørge for, at vi støtter op om hinandens idéer, sørge for, at vi bliver klogere sammen. Så jeg synes, det er en god idé med netværk. Okay. Så sidste spørgsmål der. Hvad har du fået ud af mødet i aften? Jamen det, jeg har fået ud af i aften allermest, det er, at folk på Nørrebro, de gerne vil tage et ansvar. De vil gerne blande sig i byen, og de vil gerne have, at der sker noget godt for deres bydel. De vil også gerne tage et ansvar i forhold til at hjælpe de unge med at få et job, og det synes jeg er meget positivt. Fordi noget af det, som man oplever som politiker, det er, at der er andre politikere, der siger, jamen de unge vil jo ikke selv, eller Nørrebro gider ikke selv, og det er også deres egen skyld. Men sådan et her initiativ som i dag i lommen, der kan jeg sige, det passer ikke. Nørrebro vil rigtig gerne selv. Virksomhederne vil tage et ansvar, de unge er interesserede i det, I er interesserede i det, og nu er det vores opgave at støtte op om det, og sørge for, at den gode udvikling, den bliver ved. Ja, det var så det. Er der mulighed for, at jeg kan få et billede med dig som minde for her aften? Ja, selvfølgelig. Okay. Så I henter du kameraet? Skal du bare?